Ej, hvor hun er fin, hvis lille prinsesse. I er slet ikke vendt med at tage hende med hjem. Lad mor for børn, du er datteren, og jeg er mor. Men jeg vil hellere være far, end det vil jeg hellere. Okay. Jeg kom til at tænke på, at han har lagt mærke til, hvor meget hun er sammen med drengene. Sådan noget venter man så. Altså sige, Jeg har godt tænkt på det, men altså, jeg tror det bare, det er tilfældigt. jeg er bare bekymret for, hvis hun nu ikke har nogen pigevenner eller noget. Jeg tror du, det er sådan et stort problem? Altså, pædagogerne har jo ikke sagt noget. Ja, det kan godt være. Men det er bare underligt, hvis hun nu ikke har nogen. Og så var der dem, der var overbevist. For dem, Jeg tror, vi skal snakke med hende om det. Da det nu er kommet Det ved jeg ikke. Måske. Hvad skal du hen i det tøj? Jeg skal bare ud. I det der tøj. Ja, det tænker jeg også. Jeg skal forklare noget, for det her det er sådan, jeg er. Jeg skal ikke gå i kjoler. Det kan jeg ikke. Altså, Hvorfor kan du ikke forklare det? altså, jeg føler mig mere som en dreng, end jeg føler mig som en pige. Jeg føler mig sådan ligesom låst inde i min egen krop ved at gå i kjoler. Og ikke at være mig selv. Prøv at forklare det. Jamen, jeg føler bare, at jeg er låst inde, og at jeg ikke hører til der, hvor jeg er, og at jeg ikke er en pige, men at jeg er en dreng. Men hvad vil du så gøre? Jeg vil bare gå klædt som en dreng, eller have min egen stil. Bare at jeg ikke går i kjoler eller andet pigetøj. Så bare drengetøj. Ja. Det snakker vi videre om senere. Bare ikke komme sent hjem. Nej, det er ikke godt. Hvad skal vi gøre med det? Altså, jeg tænker, hun skal være den, hun gerne vil være. Altså, det er bare... Hun er vores datter. Jamen, hvad vil folk ikke tænke, hvis der er vores datter lige pludselig ikke er vores datter med vores søn? Men det kommer jo ikke dem ved som sådan. Altså, det er jo... Nej, men hvad vil de ikke tænke om? Hvad vil de ikke sige? Men det kommer jo stadig ikke dem ved. Altså, hun er vores datter, og det er jo dem, der elsker hende, der ligesom skal begynde mig så om hende. Og sådan, ja, elske hende. Så det er jo lige meget, hvad andre siger. Ja, okay, du har måske ret. Du er måske ikke så meget om de andre, sådan, da vi sprang ud. Nej, det tænker jeg nemlig også, fordi det er jo det samme, og alligevel er det ikke det samme, fordi det er en anden ting, hun skal ud af. Ja. Men Hun må bare acceptere hende. Ja, det er jo også bare det, hun er. Tro på dig selv. Du kan godt. Kom fredags aften. Nej, hun er hjemme hos sin veninde. Okay. Okay, maden den er klar nu. Bare sæt jer ned. Har du haft en god dag? Ja. Hvad var der nogen, der gjorde, eller han sagde noget? Overhovedet ikke. Jeg har bare haft en almindelig dag. En god dag. Mig og mor, vi har snakket, og vi har valgt, at vi selvfølgelig bakker dig op om det og accepterer dig. Altså, du fortjener respekt og accept. Ja. Det er jeg glad for.